Fra 2013 til 2016 vokser Aalborg Universitet med 40%. Det betyder flere studerende og ansatte fra ind- og udland, flere indbyggere i Aalborg Øst og dermed et behov for en helhedsplan. I Bygningsstyrelsen er det vores opgave at samle fælles målsætninger og visioner i en konkret helhedsplan for Aalborg Øst. Opgaven er gennem et helhedsgreb at få et bedre resultat. Helhed i forhold til alle interessenterne. Et helhedsgreb på den måde, at vi samler de forskellige synsvinkler. Nytteværdi, kunder, økonomi, langsigtet udvikling og fleksibilitet. Vi skal vide, hvad hinanden vil. Altså, hvad er det for en udvikling, universitetet ser? Og hvad er det for en udvikling, byen ser, fordi det har så stor en symbiose, at tingene sker i en helhed. Der er betydelige muligheder. Der er jo ingen tvivl om, at det der med viden er en vigtig del af byernes udvikling. Den urbanisering, der sker i øjeblikket, er meget knyttet op på, at det er vidensproduktion, der sker i de her byer, der har vækst og befolkningsfremgang osv. Og derfor betyder udviklingen på campusområdet og udviklingen, hvor universitetet integreres i den bydel, som det ligger i, det betyder rigtig meget. Altså, jeg fornemmer det meget udbredt, at vi har en fælles dagsorden her. Vi vil byudvikle Aalborg som vidensby. I 2020, ja, så vil Aalborg Universitet altså have et stort universitetshospital i den østlige side, et stort idrætskompleks i den vestlige side, og ind imellem vil du så have de fire fakulteter med forskellige aktiviteter. Og de vil have bygninger, som ligger langs et bybånd. Altså, en del af udviklingen skal være, at vi herfra har mulighed for at medvirke til at skabe et bymiljø. Altså sådan, at campus ikke bare er en lukket klub for de studerende, men at vi her har et liv, som er interessant for andre at komme ind og besøge og være en del af og opleve. Og så har vi også muligheden for, fordi vi planlægger for en letbane og får knyttet østområdet og cityområdet endnu tættere sammen, end vi kender det i dag, hvor det godt kan være lidt besværligt at komme fra den ene ende til den anden. Men i fremtiden, og det er måske kun om 5-6 år, så vil der være en mulighed for en hurtig connection. Det kunne også være noget i retning af at skabe cafémiljøer, skabe indkøbsmuligheder osv. Og der er jo ingen tvivl om, at grundlaget for det vil være, at der er en befolkningsmasse, der er købedygtige og som vil bruge de butikker og de caféer. Vi er jo for eksempel blevet meget mere opmærksom på behovet for at skabe nogle boligtilbud, der matcher de udenlandske studerendes behov og krav, og også de PhD-studerende, der kommer fra udlandet, for eksempel med deres familie, ikke? Hvor vi tænker mere og mere i, hvordan kan vi lave nogle boliger, som størrelsesmæssigt og prismæssigt passer til de her grupper, som vi jo slet ikke kender i dag. Vi har været vant til at bygge for Norge, og nu bygger vi for hele verden. Ikke? Set fra min stol er det et rigtig spændende projekt. Vi er langt fremme i tankegangen her omkring campusudvikling. Vi får samlet de forskellige interessenter og synsvinkler, og Bygningsstyrelsen får bragt sine kompetencer i spil på en god måde.